Hvis der er nogen af jer, der har lyst til at se, hvad det er for noget kød, geparderne de får at spise i dag, så går jeg herinde midt i det hele. Og der vil I altså kunne se de klumper, jeg har med. Jeg skal nok forsøge at dele dem lidt ud langs med hegnet hernede, så flest muligt ser dem tæt på. Men det kød, geparderne får i dag, det er altså oksekød. Geparder, de har en meget følsom fordøjelse. De skal faktisk have det bedste af det bedste kød, vi overhovedet kan tilbyde dem. Så normalvis så giver vi dem enten nogle af vores egne antiloper. De kan også få kaninkød, hønsekød, og så kan de få oksekød af den fineste kategori. Man deler oksekød ind i 3 kategorier, alt efter hvor meget fedt der er på. Og det her det er altså den kategori, hvor der er mindst muligt fedt på. Så det er altså det, de skal have i dag. Og hvis der er nogen af jer, der kan se, at der er sådan noget mærkeligt hvidt pulver på, så er det altså ikke hverken muk eller frost eller alt muligt andet spændende. Det er vitamin- og mineralpulver, som vi drysser ud over det her kød. Kødet her, det har været frostet, der kan det godt miste nogle af sine vitaminer og mineraler. Og havde geparden nu fanget et rigtig levende byttedyr ude på det rigtige savanne, så ville de også spise lidt af maveindholdet og hjernen og alt det andet lækre, som der er en masse gode vitaminer og mineraler i. Det får de altså ikke for sådan nogle skårede stykker kød som det her.